Og velkommen til dagens gæst. I dag får vi besøg af Michael Jackson. Michael Jackson, det er mig. Jeg kan godt lide ost. Ost? Har det noget at gøre med nogle af dine sange? Nej, men ost smager godt. Godt så. Men hvornår fik du de store gennembrud i det sanghalløj? Ja, sommer siden jeg var helt lille. Så meldte jeg mig til X-Factor, og så blev jeg meldt ud, og så blev jeg så sur, og så blev jeg bare ved med at synge. Og så endte jeg sådan. Okay, så du blev ud af X-Factor, og så sang du bare videre, og så, ja, det var forresten en meget sej hat. Tak, jeg fik den af min far, da han døde. Ja, det er faktisk bare min. Jeg går næsten altid med den. Godt så. Jamen, så siger vi da bare farvel, og håber, du har det godt. Ja, farvel. Ej, jeg lever!